Hvad med glædelig jul? Det kan jeg gøre. Ej, jeg synes, det er sjovere med Merry Christmas. Der er der meget mere Okay. luft i. Merry Christmas! Du fik en. Ja. Så skal jeg bare slå en. Ja. Merry Christmas! Det kan jeg ikke. Hold lige igen det der. Skal jeg prøve, eller skal du prøve? Jeg prøver lige også. Okay. Sidste gang. Merry Christmas! Skal jeg prøve? Ja. We're playing something. You wanna try? No, okay.